Yes. Hej, jeg hedder Mette, og jeg er 20 år gammel og kommer fra Vejle. Min tid her på X Academy har virkelig været banebrydende. Jeg har haft nogle tanker om mig selv og om mine venskaber og om Gud, som jeg virkelig har skulle bryde ned i løbet af det her år og bygge op igen på en Guds grund med et perspektiv fra Gud. Og jeg er sikker på, hvis man spørger mine venner og familie, som har kendt mig før, at jeg overhovedet startede på højskolen, at jeg er en helt anden person i dag, end jeg var dengang. Og at jeg virkelig bare har ændret mig meget og udviklet mig meget i løbet af det her år. Jeg kommer fra en ikke-kristen baggrund, så det der med Gud, det har jeg faktisk ikke rigtig vidst noget om, inden at jeg kom hertil. Jeg har måske haft nogle fordomme, og det eneste, jeg egentlig har vidst, det har været noget fra folkekirken, ikke, hvor man kommer i kirke måske til jul eller til en konfirmation en gang imellem. Så jeg har faktisk slet ikke haft nogen relation. Så den har jeg virkelig haft bygget op i løbet af det her år. Og jeg glæder mig også virkelig til at se, hvordan den dynamik kommer til at være, når jeg kommer hjem. At min familie, de har overhovedet ingen kendskab til Gud. Og så kommer jeg og faktisk har haft et virkelig intenst år her på højskolen. Og virkelig lært mange ting om Gud, og lært ham virkelig godt at kende. Så at kunne finde den dynamik og den balance i, og også have Gud med i min hverdag derhjemme, men stadigvæk også være åben og elske dem, som ikke har den samme trosvej, som jeg har. Det bliver virkelig en spændende udfordring, og jeg glæder mig til at prøve det af, når jeg kommer hjem. Og generelt så glæder jeg mig bare helt meget til at se, hvad der kommer til at ske. Hvad Gud har for mig i fremtiden.